Det er onsdag andet modul, og vi er klar til endnu en reportage. Ja, for DUSK holder nemlig arrangement herinde i aflaget, og det er vi klar til at dække. Nej, Andreas. Rusk. DUSK. Nej, ikke dusk. Dusk noget af. Ja. Men det er rusk. Noget med rusmiddelforebyggelse. Okay. Nej, Andreas, vi bliver nødt til at lave det her. Vi har sagt ja, Andreas. Kom nu. Så må jeg klare det selv. Hej. Hej. Hvad er det, vi skal til? Et eller andet med Magnusfonden. Magnusfonden? Hvad er det? Magnus, han er en ung knægt, der blev dræbt af et tog ved efter en gymnasiefest. Hvad synes du, at eleverne skal have ud af det her arrangement? Jamen, egentlig bare, at vi skal passe på hinanden, tror jeg, og ikke så meget, at vi ikke skal feste, men bare, at vi skal passe på hinanden, når vi er i byen. At hvis man ser en, der har det skidt, så giver man lige en hånd. Så jeg håber, det er det, at folk tænker lidt mere på hinanden. Hvordan kan det være, at du sidder allerbagerst? Der var ikke plads nede i aflagen. Det passer ikke. Hvor er der plads henne? Forreste række. Så tager jeg forreste række. Yes, sådan. Hvad er grund til, at I har lavet Magnusfonden og tager ud og holder foredrag her på skoler? Ja, det er jo fordi, at Magnus er død, og er død af de årsager, som han nu er død af, at han har fået for meget drik, og det skete i 2011 ret tit egentlig på gymnasier, at unge mennesker fik for meget drik. Og jeg tror stadigvæk, det sker, og det vil jeg gerne være med til at forhindre, at de i hvert fald kommer til skade eller dør af det, så man som unge mennesker hjælper hinanden i højere grad. Så er det sådan budskabet, som der er sådan, det I gerne vil formidle? Ja, det er, at unge mennesker skal passe på hinanden og tage vare på hinanden. I har et fællesskab og et ansvar ud over jer selv. Drenge, må vi lige spørge jer? Hvad er jeres reaktioner her efter foredraget? Jamen, altså, det var meget tankevækkende. Men godt foredrag, synes jeg. Han var også god til at spille musik, ham der, hans bror.